Så har vi simpelthen fået nye dele hjem. Nye kaliber hjem til Mondeo. Og det er jo altid lækkert med nye dele. Det ser ud til at være den rigtige. Sådan lige ved første øjekast. Så det første vi lige gør, det er, at jeg har sådan en plastikklemme herovre. Jeg har sådan en plastikklemme her. Den sætter vi lige på bremseslangen. Bum. Så klemmer den lige bremsevæsken, så den bliver der. Så er det eventuelt kun lige det bremsevæske, der vil være her ud til kaliberen, der vil løbe ud. Og så spilder vi ikke alt andet bremsevæske, som er oppe i bilen. Og så efterfylder vi til sidst. Så vil det være kun det bremsevæske, som er her i bremseslangen, som vil løbe ud. Og så til allersidst, så vil vi jo så efterfylde op i bilen, op i motorrummet. Så i gang med lige at tage klipsen af, bolten af der, som jeg har vist før, umbrakoren der, af med det. Så tager vi lige den der bolt der, ud med den, og så hænger bremseslangen bare løs. Og så tager vi bare kaliberen af, ind med den nye, sikrer at bremseklodsen den sidder ordentligt ind i stemplet. Og så er det sådan set ved at være skiftet, og så lufter vi ud til allersidst. Så i gang med det. Et stykke kaliber. Så er det bare lige at få bremseklodsen ud. Sørg for, at der ikke er nogen urenheder her omkring. Så lige puste af med smerlad. Så. Ind med bremseklodsen, så den sidder inde i stemplet. Af med hætterne her i enden, så vi kan få gliderne ind i hver hul. Så sidder der på de her nye bremseslanger. Der er sådan en rund en her for enden. Og der er en bolt, der skal igennem, og der sidder en kobberskive. Den får vi lige skiftet. Når man sætter nye ting på, så sætter man også lige de her nye kobberskiver på, så det slutter tæt. Så det ser vi lige, om vi har på lager. Og så sådan en på. Og det er på begge sider. Så der skal en for inden, helt inde ved bolthovedet, og så kommer bremseslangen på, og så skal der en på den anden side. Så vi ser lige, om vi har 2 på lager. Eller vi skal have 4, vi skal også sætte den anden side. Så fandt vi lige 4 kobberskiver. Så når vi har spændt det hele efter, så er der lige de her propper her, dem skal vi lige have på, så de beskytter de her glider, der sidder her på. Så det hele ikke begynder at hænge med det samme, eller overhovedet. Så her, nu tager jeg lige tanken af her, hvis man kan gøre det med en hånd. Det går lige. Så er den pillet af. Og så har vi her øverst en udlufternippel.
der har jeg lige en slange, jeg sætter på. Så åbner jeg lige, eller løsner den her bolt, eller hvad man kan sige, udlufteren nippel. Løsner man lige den, og så skulle der gerne begynde at komme væske ud. Jeg lader den lige rende lidt, så der kan komme væske ned til stempel. Og så til allersidst, så lufter vi den lige ud, ved at vi træder på bremsen frem og tilbage derinde, og så får vi luftet ud her igennem. Så det er lige det, vi går i gang med. Nu kan vi se her, hvor jeg har sat slangen på, udluftnippelen, og der kommer lidt væske ud, og man kan begynde at se, at væsken den stiger op her. Så det får lige lov til at passe sig selv lidt, og så har jeg ellers bare en beholder her, det kan løbe op i. Og så kommer der frisk bremsevæske på til sidst. Eller undervejs, hvis det er sådan, der er meget luft i. Så det får lov til at passe sig selv, mens jeg lige skifter den anden kaliber. Så har vi skiftet begge kaliber. Bum. Så skal vi lige have efterfyldt. Der er ikke så meget dernede. Der er ikke noget at måle. Den skal jo helst gerne være heroppe på max hele tiden. Så nu får vi lige fyldt efter. Og så får vi lige luftet ud. Og fyld nu endelig rigeligt i til at starte med, fordi vi skal bruge noget til det her udluftning. Så har jeg sat min slange på herover. Jeg har gjort det som hovedregel, at når man skifter noget med bremserne og bremsevæske, så start med det projekt, der er længst væk fra bremsevæskebeholderen, fordi det er den, der har længst vandring med luft. Så start med den, der er aller længst væk. Så tager vi lige og åbner med den her. Ser vi ikke, om der snart begynder at komme lidt væske ud. Jeg kan sådan lige hjælpe sig selv ved lige at tage den her slange her op ad. Og så ved man, om der begynder at komme noget. Og se, nu begynder det at komme her. Der kommer lidt luftbobler. Så jeg går lige ind i bilen, mens den er åben, og så træder jeg lige på gange på bremsepedalen, og så ser jeg lige, om der stadigvæk ikke kommer luft. Det ser ikke ud, som om der kommer mere luft herover. Så vi lukker for hanen her. Og så går vi... Jo, der kommer sgu noget luft nu. Jeg kan ikke se det. Der kommer noget luft der. Det er jo det, vi skal undgå. Så fik vi udskiftet begge kaliber i begge sider. På denne her fine Mondeo Mark 5 fra 2015. Fik udluftet, fik testkørt det. Det virker. Så nu er det bare få dem på landevejen og få kørt nogle flere kilometer. Så tager vi næste projekt, som er, det skulle jo egentlig have været vores fine lille værkstedsvogn. Der står hernede, Suzuki'en, men der er kommet en bil i vejen. Så næste projekt, det er Ford Galaxien her. Det er en diesel fra 2008, som skal synes. Så der skal løbes bremser og styretøj og
hvad der nu ellers skal tjekkes efter inden syn. Lys, dæk, oliespild, hvis der er det. Og så har jeg købt, et partikelfilter til en. Så det skal vi have sat på. Og det har vi jo papir på, og så skal vi til syn med den. Og så se om synsmanden bliver rigtig glad for os, eller om det er en ommer. Så vi afventer næste projekt. Kan I hygge jer? Tak fordi I så med.